foreløbig 3 ekvipager med 4 fejl. Kommer der ikke fejlfrie ekvipager, så er det de ekvipager med 4 fejl, der skal holde sig klar til opspringning. Her på banen mangler givet startsignal til Martin Mose Knudsen og Laura Lady. De sidste 2 rytter inden pausen, Christoffer Nærby Møllekær og Sebastian Olsen skal holde sig klar. Martin Mose Knudsen og Laura Lady. Ekvipagen slutter med 8 fejl til 65,51. Vi skal se næste sidste ekvipage inden pausen. Der er givet startsignal til Christoffer Nærby Møllekær og Martin Høje. Sebastian Olsen skal holde sig klar.